Døjer du med spændingshovedpine, så kig med her. Spændingshovedpine kan opstå ved forøget pres på nakkens muskulatur, f.eks. ved overbelastning eller mange gentagende bevægelser. Oftest vil spændingshovedpine føles som trykkende spændebånd rundt om hovedet og kan føles trækkende fra nakken eller brystryggen. Ved længerevarende spændingshovedpine vil der altid være et uhensigtsmæssigt træk fra muskler, der enten overspænder eller underspænder og dermed giver en ubalance i kroppen. Som osteopater bruger vi meget tid på at eftersøge hele din krop for begrænsninger og giver derfor din krop de bedste chancer for at blive fri for spændingshovedpine. Dertil kan det være vigtigt at ændre på ens vaner på arbejde. Det kan også være vigtigt at ændre på ens kost eller mindske stress for at langsigtet kunne holde spændingshovedpine helt for døren. Vi står klar til at hjælpe dig på Randers Hovedpineklinik. Tak fordi du så med.